Hvad fanden er det, jeg siger den? Prøv at se, den har fået næsten 200 kroner afspillinger, den her. Jo, my guy Benjamin. Ærlig, mand. My guy, det der. Jeg kan aldrig finde en lojal kæreste. Hvor er de? Er der nogen, der fortæller hende, at ens kammerater, de er altid lojale? Ja, det er så fucking nemt at finde lojal kæreste. Man går bare ned på Trixen ind i Aalborg, ikke? Og så bare sætter sig ned ved en random fyr, og så bare begynder at snakke. Det er fandme fedt nok. Du er på grinding på TikTok. Ærlig, mand. Jeg er fucking sjov. Tell me something that a girl can do that'll make your heart though. Virkelig, når hun selv sådan, altså siger sådan... Fuck, jeg savner mit krøllede hår, mand. Det så fandme godt ud. Det var en fed nat, men jeg... Bro, han der Benjamin, der, han går også all in, mand. Ja, hvis jeg nogensinde skulle kræve af en tøs, at hun skal sluge min tæde, så skal jeg også sluge min eget tandpasta. Ærlig, mand. Men fuck, er en fisse. Ja, tak så. Jeg vil så gerne hjem nu, og man ikke skal sende hende hjem. Tell me something that a girl can do that'll make your heart. Virkelig, når hun selv sådan, altså siger sådan, det har været en fed nat, men jeg vil så gerne hjem nu, og man ikke skal sende hende hjem. True. Ærlig, mand, jeg snakker facts. Penny streamer kort beating the meat on stream. Yikes! Man lagde en seng, og så kunne man dreje den. Når man lå i sengen begge to, så drejede man sengen, og så kunne man bobbe den. Du ved. Bobbe den? Skal vi bobbe? Man kunne ikke, man kunne ikke skrive bolle. Så når man skrev det, så kom der sådan en tekst, hvor der stod bobbe i stedet for. Jeg elsker Morten Vens, den er så fucking random. Tell me that you're single without actually using the words I am single. Så nu hvor jeg er blevet færdig med gymnasiet, står jeg op klokken 8 om morgenen, børster tænder, spiser morgenmad, ikke lige i den rækkefølge. Klokken 9 cirka går jeg over i huset, tænder på min PC. Prøv at overveje, tja, det er den samme person, der sidder og snakker der, som der sidder her lige nu. Prøv at overveje det. Hvad hår og briller ikke lige gør ved en? Åbner Fortnite op. Spiller creative i 4-5 timer til omkring frokosttid eller sådan noget der. Så fører lige en chok-chok. A.K.A. en money. Før efter choks, mand. Er det ikke rigtigt, mand? Ærligt, mand. Jeg skal bare få den tatovering. Jeg skal bare få den sleeve, ikke? Så kommer han selvfølgelig til at lide en stofmisbruger. Og så blive endnu blegere, end jeg er i forvejen. Fuck, mand. Jeg kommer bare til lige, når der er begyndt på drugs. 2 rugbrødsmadder. Så tænder jeg på stream og streamer Fortnite i 5 timer. Tell me that you're... Ej, han har så godt nok blondt hår. Er der ikke så tidligt, hvor han har haft sort hår? Han tager i hvert fald meget coke med, det er sneakers. Muligt, du kan spise 2 ekstra rugbrødder i ét hug. I'm gonna show you a magic trick. Can't ever show it to anybody. Deal? But what about that? Tell me what to do. Wee! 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 What about that? Wee! Yo, Keith. Yo. Hey, you're so dumb. Yo, Keith. Og den der pædagog, der står op til, der står også bare grin af baggrunden. Kan ikke bare komme i min lejlighed og så stå og lave sådan noget der? Darling. Someone has been in my room and taken my beers away from my room. I don't think so, darling. Hold da kæft. Dreng, kig lige. Hold kæft, den konge, det der. Hold da kæft. Hold da kæft, champ. Der er lige billedet af ham der. Au. Er det ikke dig for Tinder? Når de venter på date. Meget til den her date. Fucking nederen barn ikke har åbnet. Jeg havde givet en øl. Jeg har masser af penge. Du ser godt ud. Du vil få lækre børn. Min kæreste har faktisk lige slået op med mig. Hvad var det nu du hed? Jeg er også klog, så jeg kan godt udfordre dig intellektuelt. Men vil du ikke fortælle lidt mere om dig? Jeg kunne tage til Italien i den her. Du kan også tage hjem til mig og se en film, hvis du vil. Jeg er begyndt at træne bryst, så du har noget at lægge på. Jeg vil bare gerne have en at nus med. Lige se hvad jeg kan. Wow. Prøv her. Kunne du tænke dig at komme med op? Hvorfor vil du ikke ses igen? Kom lige tilbage, please. Katrine, Malene, kom lige. Hvad nu du hed? Kom lige tilbage. My guy. Don't fuck me like that. Fuck me like this. Yeah. What feels like sex, but isn't sex?
Så er der fandme aftensmad. Så er der kraftedeme med aftensmad for alle pengene. Sker der, Carl? Jeg svører, jeg er lige begyndt til parkour. Jeg er blevet ren Spider-Man. Jeg hopper bare dak, dak, dak. Det handler om at komme fra A til B hurtigst muligt. Når en gis skriver til mig, jeg er der sådan der. Det er fint nok, du ikke er lige så god til parkour som mig. Jeg skal nok lære dig en parkour ting eller to. I don't know if you need to hear this, but do it. Just fucking do it. I don't know who needs to hear this, but do it. Do it. The sky's falling, the wind is calling, stand for something or die in the morning. Doritos. More like... more like D's nuts. Åh nej, vi har mistet Snapchat achievements. Åh nej, jeg tror jeg er nødt til at finde skilsmissespapirerne frem. Åh nej, hvad gør vi nu? Man tænker på at tænke på om 30 år, når man mister streak med sin kone, og man er så nødt til at slå op, og kommunen er nødt til at tage børnene og sådan noget der. Fuck, det bliver ærgerligt, mand. Det leder mig hårdt, ikke? Hvor mange gram skal man købe, og hvad koster det per gram? Koster 1500. Per 100 gram, så koster det 10,95. Okay, det er jo ikke specielt dyrt i forhold til... der koster det jo hurtigt 14,95 og i biograferne og andre steder. Ja, lige præcis. Så de første 5 måneder, der kørte vi med 50 kroner som minimumsbestilling. Ja. Og 39 kroner i udbringning og 59 kroner i Storkøbenhavn, kan man sige. Så okay. Vi delte lige zonerne op. Så minimum 50 kroner. Så det vil sige, man kan få for 100 kroner. Det er minimum. Ja, det. Hvis du skal have det leveret, og du skal købe, så er det 100 kroner, det koster minimum. Ja. Hvad har du af fortjeneste på det? Jeg har et dækningsgrad på 53%, og det er fra sidste måneds bestillinger. Fordi jeg har hævet priserne til 89-139 for Storkøbenhavn. 89 for levering, eller hvad? For levering, kun levering. 89 for levering. Ja. Tit er udfordringen jo, at transporten, at fragten... Hvor mange gram... Bound to light him up. Sheesh! Sheesh! This ain't good. Now stop and let your homeboy hit it. Beat it, beat it, beat it, beat it, beat it. This ain't. Eventually, after many, many people died, regulators insisted on seat belts. Oof, this is a. This time frame is not relevant to AI. You can't take 10 years from the point at which it's dangerous. It's too late. This is my advice. Jerk off first, then think about it. Eventually, after... My guys just got violated. Fight back! Fight back! Fight back! They all wipe their balls with their hand and sniff it for no reason. It's not for no reason. It's because it has this beautiful, specific smell that makes you want to vomit, but is also comforting. It's like if the garbage could give you a hug. Or if you had a crush on Jabba the Hutt. You could never understand the sophistication of smelling your own balls. Follow me, you fucking idiots. They all wipe their balls with their hand and... How can I do this? How can I be so stupid? This could destroy the company. The company? Who cares about the company? What about us? That thing is a killing machine! Hvis de elever skal tilbage i skole for mandag. I'm jealous. Hey, you want some coffee? I just made a pot. Oh, please, dude. Fuck. Yes, sir. Sweet. Just promise you, won't get too wired. Ah, oh, fuck. Bitcoin blockchain algorithms, the information age. Need to find the most efficient route from point A to point B. Most efficient Python, JavaScript, C++. Wicked. Why are these things the way they are? Coded. You don't know how to code. The Matrix, Inception, Interstellar, and the Autobahn, they're all connected, but we don't know how, right? Enough with the Matrix shit. Binary, ones and zeros. You're saying nonsense. Fundamentals of science. I am red, I am yellow, I am stupid. Baby.
girls who I would cheat on my girlfriend with. No one. I'm not only a man of God, but I love her deeply. This would be an act directly against who I am and what I stand for. Michael! Furthermore, no. It would degrade her and make her feel horrible about the amazing person she is. Michael. Girl, I dag er det præcis et år siden jeg blev gift, bror mand, og i dag har jeg taget min kone med på TikTok-videoen, bror. Jeg er blevet gift med en monster, bror mand. I dag er det præcis et år siden jeg blev gift, bror. I have escaped from the police. This is my new home with a pigeon. Hello, pigeon. Velkommen til min tomme lejlighedstur. Det første, vi har her, det er køkkenet, og det er under et halvt år gammelt, så det er pænt nyt. Og den har aldrig været brugt, så det er jo bare super lækkert. Et halvt år gammelt, og så står der bare det der lortekomfur. Det næste, vi har her, det er badeværelset. Det er ikke særlig stort, men jeg synes faktisk, det er rigtig flot. Jeg kan rigtig godt lide vinduet, så der kommer lidt lys ind. Så er der endda lys i spejlet. Det her, det er soveværelset. Det har nogle indbygget skabe. Jeg synes faktisk, det har en perfekt fin størrelse. Det er kun mig og min hund, der skal bo her. Studievejleder. Professionelle drømmeknuser. Når man begynder at forme drømmen i sit lille hoved, så skal man ind i sådan et gråt lokale på sin folkeskole overfor en, der sidder. Hvad kunne du godt tænke dig? Sådan her sparer jeg mig selv for tusinder af kroner. Så back in the day i gymnasietiden, så begyndte jeg at otse. Og det gjorde, fordi jeg ved en hel masse om Counter-Strike, og jeg følte, at jeg havde en fordel i at kende alle spillerne og kende alle holdene ud og ind. Og sådan er der også en hel del af jer derude, der sikkert også har det bare med en anden sportsgren, som fodbold eller et eller andet. Og det gik egentlig også meget godt med Counter-Strike. Problemet var bare, at når der ikke noget Counter-Strike, så begyndte jeg at spille på et muligt andet, for eksempel fucking nigeriansk U17 3. division, altså. Og så begyndte jeg at tage penge på det her, fordi jeg ved ikke, hvor jeg skid sådan noget. Og det udviklede sig så til, at de penge, jeg tager på alt det, jeg ikke vidste skid om, det begyndte så at er den plus RP, by the way? Åh, ja. Skulle man vinde og spille noget RP? Ja, fandme. Please don't. Fuck no. RP ikke det samme som før i tiden? Er jeg bare kommet for sent til trenden, eller hvad? Det er fandme ked af, ikke? Hell nah. Ikke RP.